Hej alle sammen bag mig, der kom... Eller, lige meget. I dag der er den 20. december. Jeg har lige pyntet juletræ. Jeg ved ikke, hvor mange gange jeg skal sige glad for det nok. Jeg er så glad. Om 4 dage, så får jeg gaver. Og så er der også noget dårligt. Jeg ved godt, jeg ikke har lavet videoer i går og i forgårs. Undskyld. Jamen, jeg har ikke tid, altså. Jeg laver noget andet. Så, altså... Ja. Undskyld for det. Det var den lille bitte video. Og den hedder... Miragine War. Jeg er i gang med at spille noget, og det skal I selvfølgelig se! Det er sjovt. I skal kun se det i 10 minutter. Nej, 5 minutter. Så er det sådan, hvor man har sin base, og så skal man have nogle soldater frem. Men jeg gider ikke at bruge penge lige nu, så jeg skyder bare. Fordi at din base, den kan selv skyde. Lad være! Stop! Ha! Jeg tror, jeg har råd til den nu. Har jeg ikke? Jo, det har jeg. Den kostede mega meget. Jeg sparede op til den rigtig meget. Den kostede 1500. Men den er med jo. Se, bare med slag kan dræbe. Det er den bedste kriger. Simpelthen. Hvad har han flere af dem der? Nå? Jamen. Så. Den er seriøst mega god. Altså. Ui, undskyld mig. Nej, lad nu være. Undskyld mig. Se, hvor god den kriger er der. Og jeg ved godt, der er mange, der siger, at du har et dårligt kamera, men jeg gider ikke at købe et nyt. Altså, I må leve med den, som jeg har. Ellers så lader jeg bare være med at lave nogle videoer. Og ja, der er nogen fra min skole, som gider, at jeg lader være med at lave videoer, fordi at de synes, at det er dårligt. Ja, men så vent om 5 år cirka, så er jeg populær. Eller det tror jeg, undskyld mig. 5 af dem der, dem kan jeg nemt dræbe, tror jeg. Kan ikke? Jeg prøver. Yes, nu har jeg en serie af dem der. De koster mega meget. De er altså, de er mega dyre. Og det er på kids.com, jeg spiller det. Hvad har en flere til at gå der? Nå, dem der. Nå ja, dem har jeg helt glemt af. Nå, næste gang, så skal jeg have en anden bedste. Det er den der. Den er også god. Den har 2 svær i hånden. Men den har ikke så meget. Wow, han får mange soldater nu. Nå, den der, den er 1000 gange så bedre som alle dem der. 500 nok. Ikke 1000. Prøv at se. Ikke dø. Kom nu. Der kommer ind og hjælper dig nu. Kom nu. Shit, han er modig om der. Men det er jo også den bedste, så. Så der fik jeg en til. Ham der, den allerbedste, han døde. Nej, de skyder på mig. Nu døde han. Og jeg skal have nogle andre. Jeg skal fra nu af, så vil jeg kun have dem der. Det er 1, 2, 3, 4, 5, 6. De er på 6. række, de er sådan lidt gode. Men der er mange af dem, så hvis der er mange af dem, så er de gode. Wow, han fik vampyrerne. Kom så, 5, 4, 3, 2, 1. Kom nu. I kan godt, mine kriger. Og ved hvad, det her, det er faktisk sjovt, så den her video, den bliver i 10 minutter.
Drengene, de fører. Tror jeg. Nej, det er hans. Eller nej, det er... Jo, jeg tror faktisk, det er dem. Kom nu, I kan godt. Og jeg er altså på rød hold, og han er på blå. Shit. Jeg skal have andre kriger. Jeg fik den der anden bedst. Åh nej. Jeg skal have flere gode. Han er meget mere foran mig. Kom nu. Det går godt nok godt for mig. Nej, lad være. Shit. Så, nu kommer den bedste kriger. Du kan godt. Kom nu, du er den bedste kriger. Wow, han har mange. Shit. Og så er der også nogen her. Okay, nu er det ikke for sjovt. Alle sammen ud. Jeg tror, vi taber. Kom nu. Kom nu. Kom nu. Go, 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 go. Wanna miss a no. Ej. Kom nu, alle kriger. Vi er ved at dø. Kom nu. Så. Kom nu, kom nu. Eller vi er ved at dø. Kom nu. Nej, lad være. Lad være. Please, så er I søde. Lad nu være. Nej, lad være. Spil aldrig mere Genie War.